I dag taler vi om allopurinol oefarm, et lægemiddel, som millioner af mennesker tager hver dag, ofte i årevis, men sjældent forstår til fulde. Denne video er lavet til at blive lyttet til og følger en klar struktur, der er nem at følge. Mit primære mål er at spare dig tid og give dig pålidelig og troværdig information. Jeg vil gennemgå, hvordan allopurinol oefarm officielt er tiltænkt at blive brugt i Danmark, hvad det gør i kroppen, hvilke bivirkninger der er de vigtigste, og hvilke advarselstegn der aldrig må ignoreres. Målet er simpelt, at hjælpe dig med bedre at forstå de officielle anvisninger, så samtaler med din læge eller apoteker føles mere klare og mindre stressende. Dette er oplysende information baseret på Lægemiddelstyrelsens standarder for mærkning og ikke medicinsk rådgivning. Lad os begynde. Blok 1. Hvad allopurinol oefarm er, og hvem det er til. Denne video er specifikt forberedt og tilpasset patienter i Danmark, som ønsker at forstå deres behandling bedre. Allopurinol oefarm er en receptpligtig medicin, der primært anvendes til at reducere forhøjede niveauer af urinsyre i blodet, en tilstand kendt som hyperurikemi. Den udskrives hyppigst for at forebygge gentagne anfald af urinsyregigt, også kaldet podagra, samt for at forhindre dannelsen af visse typer nyresten. Læger kan også ordinere medicinen til patienter, der gennemgår specifikke former for kræftbehandling, da nedbrydningen af kræftceller kan frigive store mængder urinsyre i blodbanen. For at gøre denne kanal endnu mere brugbar for andre, vil jeg bede dig om en tjeneste. Del meget gerne din personlige historie i kommentarerne, og fortæl om din virkelige oplevelse med at bruge allopurinol oefarm i hverdagen. Dette lægemiddel er beregnet til langsigtet forebyggelse og behandler ikke et akut smerteanfald, der allerede er i gang. Blok 2. Hvordan medicinen virker i kroppen. For at forstå allopurinol oefarm er det nødvendigt at se på, hvordan kroppen håndterer visse kemiske stoffer kaldet puriner, som findes i vores celler og i mange fødevarer. Når puriner nedbrydes, producerer kroppen urinsyre som et naturligt affaldsstof, der normalt udskilles gennem nyrerne og urinen. Hos nogle mennesker produceres der for meget urinsyre, eller nyrerne er ikke i stand til at udskille det hurtigt nok, hvilket får niveauet i blodet til at stige. Når koncentrationen af urinsyre bliver for høj, kan det krystallisere og danne nålelignende aflejringer i led, sener og nyrer. Allopurinol fungerer som en såkaldt xantinoxidasehæmmer, hvilket betyder, at den blokerer det specifikke enzym, der er ansvarligt for den sidste fase af urinsyreproduktionen. Ved at hæmme dette enzym sænker medicinen effektivt mængden af urinsyre i både blod og urin, hvilket gradvist opløser eksisterende krystaller og forhindrer nye i at dannes. Blok 3. Korrekt dosering og indtagelse. I et autoriseret apotekermiljø understreges det altid, at korrekt indtagelse er afgørende for lægemidlets effektivitet og for at minimere ubehag. Allopurinol oefarm findes i forskellige styrker, oftest som tabletter på enten 100 eller 300 mg. Ifølge retningslinjer fra Lægemiddelstyrelsen anbefales det at starte med en lav dosis for at reducere risikoen for bivirkninger, hvorefter lægen gradvist kan øge mængden baseret på dine blodprøvesvar. Det er vigtigt at tage tabletten efter et måltid for at skåne maven og mindske risikoen for kvalme og fordøjelsesbesvær. Tabletterne skal altid sluges sammen med et stort glas vand, og generelt er det nødvendigt at opretholde et højt dagligt væskeindtag, når man tager denne medicin. Rigelig væske hjælper nemlig nyrerne med effektivt at skylle den overskydende urinsyre ud af systemet og forebygger dannelsen af krystaller i urinvejene. Blok 4. Opstart af behandling og risiko for gigttilsæt. En af de mest misforståede faser af behandlingen med allopurinol oefarm er de første uger og måneder efter opstarten. Det kan virke paradoksalt, men selve påbegyndelsen af medicinen kan faktisk udløse et akut anfald af urinsyregigt. Dette sker, fordi det faldende niveau af urinsyre i blodet får de gamle, indlejrede krystaller i vævet til at løsne sig og opløses, hvilket skaber en midlertidig irritation i leddet.
For at beskytte mod disse startanfald vil lægen ofte ordinere et smertestillende eller betændelsesdæmpende middel, såsom et NSAID-præparat eller colchicin, som skal tages sideløbende i de første måneder. Hvis du oplever et gigtanfald kort efter opstart, er det afgørende, at du fortsætter med at tage allopurinol præcis som foreskrevet. At stoppe behandlingen midt i et anfald vil blot forlænge de ustabile niveauer af urinsyre og kan forværre tilstanden på lang sigt. Blok 5. Almindelige bivirkninger ved behandlingen. Selvom lægemidlet generelt tåles godt af de fleste, er der nogle almindelige bivirkninger, som man bør kende til. Den hyppigst indberettede bivirkning er hududslæt, som kan variere fra milde rødmer til let kløe på kroppen. Derudover oplever en mindre gruppe patienter mave-tarmrelaterede gener som kvalme, opkastning eller let diarré, især hvis tabletten tages på tom mave. I sjældne tilfælde kan nogen mærke en let hovedpine, træthed eller svimmelhed i løbet af de første ugers behandling. Langt de fleste af disse milde symptomer er ufarlige og forsvinder af sig selv, efterhånden som kroppen vender sig til medicinen. Det er dog en fast medicinsk regel, at ethvert nyt hududslæt under opstarten skal tages alvorligt, da det kan være det første tegn på en mere kompleks overfølsomhedsreaktion. Blok 6. Alvorlige hudreaktioner og overfølsomhed. Der findes en række meget sjældne, men potentielt livstruende tilstande forbundet med allopurinol, som kræver fuld opmærksomhed. Disse inkluderer alvorlige hudreaktioner som Stevens-Johnson syndrom og toksisk epidermal nekrolyse, som oftest opstår inden for de første 8 uger af behandlingen. Lægemiddelstyrelsen understreger, at enhver pludselig fremkomst af udbredt hududslæt, især hvis det er ledsaget af feber, sår i munden eller blære, kræver øjeblikkelig standsning af behandlingen og akut lægehjælp. En anden sjælden reaktion er DRESS-syndrom, som udover hududslæt og feber også forårsager hævede lymfekirtler og kan påvirke indre organer som leveren. Hvis behandlingen stoppes på grund af mistanke om disse alvorlige overfølsomhedsreaktioner, må patienten aldrig under nogen omstændigheder starte på medicinen igen. Tidlig genkendelse og handling er helt afgørende for at forhindre alvorlige og varige skader. Blok 7. Vigtige lægemiddelinteraktioner. Når man tager allopurinol OE-farm, er det kritisk at informere sundhedspersonalet om al anden medicin, man indtager, da bestemte kombinationer kan være yderst farlige. Den mest alvorlige interaktion ses med immunundertrykkende medicin som azathioprine og mercaptopurine, som ofte bruges til kræftbehandling eller autoimmune sygdomme. Fordi allopurinol hæmmer xanthinoxidase-enzymet, blokeres den normale nedbrydning af disse stoffer i kroppen, hvilket kan føre til en farlig ophobning og livstruende skader på knoglemarven. Hvis disse lægemidler absolut skal kombineres, vil lægen drastisk reducere dosis af den immunundertrykkende medicin til en brøkdel af den normale mængde. Der kan også være interaktioner med blodfortyndende medicin, som warfarin, samt visse antibiotika som amoxicillin, hvor risikoen for at udvikle hududslæt stiger markant. Apoteket kan altid udføre en grundig tjek af din medicinliste for at sikre, at der ikke opstår utilsigtede farmakologiske konflikter. Blok 8. Nedsat nyrefunktion og særlige hensyn. Allopurinol og dens aktive form, oxypurinol, elimineres primært fra kroppen via nyrerne, hvilket har afgørende betydning for doseringen. Hos patienter med nedsat nyrefunktion, særligt ældre mennesker, kan stoffet let ophobe sig i blodet og øge risikoen for toksiske bivirkninger og overfølsomhedsreaktioner. Derfor vil lægen i disse tilfælde altid ordinere en væsentligt lavere startdosis og justere mængden med stor forsigtighed ud fra nyretallene. Patienter med alvorligt nedsat leverfunktion skal ligeledes overvåges tæt, da leveren spiller en rolle i at omdanne og håndtere medicinen. Hvad angår graviditet og amning, anbefales allopurinol generelt ikke, medmindre lægen vurderer, at der ikke findes noget mere sikkert alternativ, og at behandlingens nødvendighed overstiger de potentielle risici. Åben dialog med behandleren er altid den bedste måde at håndtere komplekse helbredsforhold på. Blok 9. Blodprøver, langsigtet opfølgning og afslutning.
For at sikre en vellykket og sikker behandling er langsigtet klinisk overvågning gennem regelmæssige blodprøver standardpraksis. Formålet med at måle niveauet af urinsyre i blodet er at kontrollere, at den ordinerede dosis rent faktisk sænker værdien til det anbefalede behandlingsmål, som oftest ligger under en bestemt tærskelværdi. Derudover benytter lægerne lejlighedsvis blodprøver til løbende at tjekke, at både lever- og nyrefunktionen forbliver sund og påvirkes minimalt under langvarig brug. Ved at følge de faste aftaler om blodprøver kan man justere behandlingen proaktivt og sikre den bedst mulige beskyttelse mod fremtidige gigtskader. Hvis du fandt denne video nyttig, må du meget gerne abonnere på kanalen, og skriv endelig en kommentar med forslag til, hvilken medicin eller tablet vi skal gennemgå næste gang. Denne video er ikke lavet af en professionel læge, og intet, der siges her, er medicinsk rådgivning. Pas godt på dit helbred, jeg ønsker dig held og lykke og frihed.